Sometimes you got to say it. I'm gonna fuck you. I'm gonna screw you gently. I'm gonna hump you. Sweet. Det har du faktisk. Hvad er det derfor? Gæs bussemand. Vi går tilbage på igen. Og her Bjarke. Hvor er den? Den er væk nu. Spil videre, Ode. Du er almægtig ikke helt et bar. Spiller bare kedelig med Cannibal Corpse, så kan vi tage den kage. Okay. Jeg kan ikke spise morgen, jeg ved det. Au! Du ligner en neger lige nu. Alle er bare blevet til neger lige nu. Nico, prøv at komme over og se det her. Alle er bare blevet til neger. Og en neger. Og du er også en neger. Jeg er også en neger. Ja, du er en nære. Du er en neger. Kom med lunden hurtigt. Hurtigt. Jeg holder den bare lige. Du må godt